Vestergaard som privatist for en kort bemærkning. Kammerater, der var bidende koldt vejr fredag eftermiddag. En kold vind føg gennem byens gader. Der var ikke mange ude, men to socialdemokrater. Helmut Sikkert og Poul Erik Harbo Olesen trodsede stormens rasen. De delte foldere ud, der fortæller om socialdemokraternes syn på tingene og om, hvad de tror på, der fremover skal gøres i dansk politik. De havde et sandwichskilt med sig, så kunne folk rigtig se, hvor de kom fra. Hovedemnerne i brochuren er fair, tid til forandring, tillid og ikke kontrol, der skal skabes nye jobs, og vi kommer til at betale lidt mere. Der er ingen lette løsninger. Lad mig så lige fortælle, at Sikkert og Harbo Olesen er fra Socialdemokratiets Jørgen Hirtshals afdeling. Som de sagde, vil vi gerne møde folk i øjenhøjde. Sikkert er folketingskandidat i Jørgen-krisen. Godt gået. Så det var i hvert fald cementeret.